skal vi lave en video med dukketeater, og man må ikke se Axel, og man må heller ikke se mig. Og vi skal lige filme på Magic-plakaten med. Nu må du gerne filme på den. Er vi i gang? Ja. Dukke, han kommer nu. Hej alle sammen. Jeg faldt, og jeg har været meget med ude i brændene. Og det er ikke så sjovt at blive brændt, hvis nu en ejer sådan en butik. Nå. Hej. Hej. Skal vi være kærester? Ja, okay. Skal vi så kysse? Okay. Okay, så. Og så Okay. Ja, ildebrand! Skynd dig, jeg løber over til ildebrand! Skynd dig, ildebrand! Skal vi i aften kysse i byen? Ja, der er ildebrand! Løb, ja! Det var sådan, det kan tage, der var i dag. Så farvel. Nu skal vi lige afslutte her. Og husk, vi ønsker, vi får et like. Eller dislike, hvis I ikke synes, den døj. Eller hvis vi synes mest, du skal følge os. Så farvel. Farvel, vi ses! Og det er altid Frederik, der filmer op.